Hej. Kan du godt gå ud? Vi laver kattevideo. Kush. Han var bare så dum dreng. Vi kender. Jeg går op og lukker døren. Ja, bare pas på, at håndtaget ikke falder ud. Han er meget god. Han er jo altid der. Han har altid været god. Hey, er der nogen, du godt kan lide fra klassen af? Ja, men jeg siger det ikke offentligt. Udover hele internettet. Han bruger jo også YouTube. Okay, ja. Så kan jeg godt se. Så gider jeg nok ikke lige at bruge den. Nej, det kan jeg godt forstå, faktisk. Og noget andet, du gerne vil sige her på internet? Hvem kan du gerne lide? Ingen. Er du dum, eller hvad? Hvor er du? Måske lidt. Ja. Er der andet, du sådan har lyst til at sige offentligt? Den her er der. Den her var det jo. Den her er bedst. Og så er der også... Den her er bedre. Ja, det ved vi så godt ikke. Au! Det gjorde næst. Det her var bedst, som det gjorde noget. Fedt det kan vi bruge til skid. Jo, man kan jo tage et øjne på. Ja, øjne, men det hjælper sgu da ikke på et skid. Jo, det gør. Fordi, prøv at se, så sætter man dem på nogle briller, solbriller for eksempel. Nej, bare helt med dem briller. Og så, når man har sat dem på, så kan man så sidde i timen. Men så lader man, så sover man. Men så er de der vagtmodeller, de er stadig åbne. Og så lader man, som om man sådan er vågen, så man faktisk åbner øjnene, mens man sover. Ja, lad os håbe, de hopper til dem. Det tror jeg da, de gør. Det her jeg prøvet før, tror jeg da. Det er god til det her. Det ved jeg godt. En først. Den har jeg synes. Den her måde. Og det her, Det er tørnget. men det er ikke lige det bedste, fordi det har vi brugt til at tage fingre af i, når man sådan bruger andre ting i gangen. Det er lige Og meget. vi har lavet med creme. Og været mega fix. Ja, du kan faktisk godt finde flere videoer af os derinde på YouTube. Ja, Makeup Freaks, Smiley og Makeup Freaks 2. Smiley. Og makeup lærer. Makeup og parfumelærer. Den er så bare lige ret kedelig, men Ja, det går vel nok. ja, det håber vi da i hvert fald. Ikke lad være. Ej, seriøst! Jeg sagde jo, jeg er lidt dum. Jeg sagde, jeg var dum. Jeg sagde, du var dum. Nå, den fik jeg heller ikke alligevel. Jeg har faktisk lægget mig ikke op, for hun er ikke lige det pæneste, vel, men Hun er pæn, men det vil jeg op på. hvad synes du? Ikke da jeg begyndte at græde. Nej. Så var jeg bare sådan helt, og så var jeg sådan helt sort i hele hovedet, mand. Jeg tror, vi skal til at have den sluk. Tror du ikke, eller skal det bare være længere og længere? Ej, må jeg også lige, jeg låner også. Må jeg godt tage to? Nej. Du står vist helt 3 gange. Jeg kan lave noget sjovt med den her. Og så låner jeg lige det her. Det bliver bare rigtig godt, det jeg vil lave nu. Det her bliver bare rigtig godt, det her. Bigmus! Okay, du er ikke lige det pæneste ved nu. Så skal vi gå blå. Jeg har jo blå øjne, så blå passer godt. Så lyseblå, så skal vi Den der. Han holdt det. Så nu kan I se, at det faktisk virker, det her. Vi mangler bare nogle briller, men lad os bare gøre sådan her. En mus! Åh, jeg er så se, det virker. Godt. Så har vi lige 2 øjne her.
Nej, jeg skal ikke have øjnene ved nu, så han har noget. Og hun ser stadig lidt dum ud. Det må hun tage, som det kommer. Nu finder vi her. Hvad var det, du gav den på? En mus! Mus, mus! Altså, er nogen, som skal være med? Så tager en musse, har du også her. Ja. Skal jeg gøre det? Nej. Jo. Nu er det knurrer. Knurrer. Jeg skal jo tegne sådan en runde på. Hvad lugter mus af? Lugter det den her? Den her? Den her? Eller den her? Hvad lugter mus mest af? Nu lugter hun af rigtig gammel mus. Hun er faktisk en sminkemus. Det er faktisk helt sjovt at sidde i en time sådan her. Eller sådan her. Ja. Skal vi afslutte videoen? Pussy Harley. Ja, vi ses. Hej.